tænkte, jamen, det kunne være lækkert, hvis det var noget med dronninger og konger og ønde og sådan en rigtig eventyr. Så jeg slog så op i Esters bog. Det er jo noget med konger og dronninger. Og så tænkte jeg, yes, så kører det. Og det er gode vers, og jeg læste, og jeg tænkte, ja, det er godt det her. Ja, det kan godt blive en god prædiken. Pludselig, så var jeg altså hen imod slutningen. Og så tænkte jeg, åh Gud, var det sådan lige helt nøjagtigt egentlig, jeg skulle bruge her? Så tænkte jeg, så er der ikke andet at gøre, end at læse videre. Og jeg ved ikke, om I ved, hvad der kommer efter Esters bog, men det er altså Jobs bog. Og Jobs bog, det er sådan en bog, som vi helst bare lige bladrer forbi, og siger godt, så er vi videre. For det er Jobs bog, det er mismod, og det er et liv, der bliver skildret der, som simpelthen er i laser. Og jeg tænkte, nå ja, okay, jeg må hellere læse, det er det, jeg er nået til. Og jeg læste, pludselig så begyndte ordene at komme til mig. Og jeg tænkte, det er bare løgn det her. Men ordene kom til mig, og jeg tænkte, jeg er nødt til at tale om udholdenhed. Om at holde ud. Der, hvor alt faktisk begynder at se ud som om, nu kan vi ikke mere. Måske i virkeligheden der, hvor Gud han pludselig kan tage over. Det kan vi så lige tænke lidt videre over. Men at vi bliver ved, trods omstændighederne, trods det vi er i lige nu, så har vi en udholdenhed. Og den udholdenhed, den er jeg godt klar over, den kan vi ikke bare have i os selv. Den må vi søge et andet sted fra. Og det er det, jeg vil tale om her i dag. Så Job er faktisk et rigtig godt forbillede for os med hans livshistorie, tænker jeg, når det handler om at holde ud. Job, han kom faktisk dertil, hvor han simpelthen sagde, Gud, hvorfor har du vendt mig ryggen? Han var langt, langt ude. Han havde et godt liv, og pludselig blev alt taget fra ham. Men efter at han havde været godt op at køre, havde haft talt med en masse mennesker om alt det her, han gik igennem, og også med Gud, så måtte han faktisk nå frem til at ydmyge sig for Gud. Og så sagde han sådan her, jeg ved, at du er almægtig, at ingen har magt til at standse dig. Du spurgte mig, hvorfra jeg kendte dine tanker, når jeg knap nok vidste, hvem du faktisk var. Det eneste svar, jeg kan give, det er, før der havde jeg kun hørt om dig, nu har jeg set dig. Og det er selvfølgelig billedligt forstået. Nu har jeg set dig. Nu ved jeg, hvem du er. Nu har jeg mærket på egen krop, hvad du kan gå ind og gøre. Jeg ved ikke, om I kan tage det næste med her. Den kommer på PowerPoint heroppe. Jeg læser. Efter at Job således havde bedt for sine venner, velsignede Herren ham igen, så han fik dobbelt så meget, som han havde før. Alle hans brødre og søstre og alle hans gamle venner kom tilbage til ham og holdt fest i hans hjem for at trøste og opmuntre ham efter de prøvelser, Herren havde tilladt ham at gennemgå. Og hver af dem gav ham et sølvstykke og en guldring. Herren velsignede den sidste del af Jobs liv langt mere, end han havde velsignet ham tidligere. Han velsignede ham langt mere, end han velsignede ham tidligere. Jeg tror, og jeg håber, og jeg beder til, at der ikke er nogen af os her, der skal komme helt lige så langt ud, som Job han var. Fordi det var på alt, han blev prøvet. Det er tof. Men jeg ved, at det vi kan bruge hans liv til, det er i hvert fald blandt andet at lære det her med, at han er et forbillede for os at gå igennem, selv når det ser slemt ud. At finde ud af, at Gud, han ønsker faktisk fællesskab med os. Det er derfor, han skabte os. Han ønsker, at vi skal lykkes hver især. Måske så begrænser du. Nogle gange kan jeg begrænse Gud i mine bønner. Men Gud, han ønsker faktisk ikke, at vi skal begrænse ham. Gud, han kan så langt mere. Han er så meget større, end det vi er, og end det vi kan. Så se dig selv som den, du faktisk ønsker at være. Det er ikke altid så let, men prøv en gang at se dig selv som den, du ønsker at være, hvis det er, at du er et sted i dit liv, hvor du tænker, alt går bare galt lige nu. Du kender ikke din fremtid. Det er der ingen af os her, der gør. Men ved du hvad? Hver dag, det er faktisk en gave fra Gud. Jeg ved ikke, om I kender det her. Vi ligger om morgenen, og man skulle næsten tro, at Philip han havde set min prædiken, eller læst min prædiken, eller sådan noget. Men han sagde, at det må blive let at stå op. Philip, så ødelægger du faktisk min historie her. Men jeg tænkte jo, da det var, at jeg sad og forberedte mig. Det der med, at vi ligger under dynen, og det bliver koldt udenfor, og der er regn, og det er mørkt, og det er gråt. Kender I det? Vi ligger der, og vi har det bare så godt, og vi vil faktisk allerhelst blive liggende. Og så ringer det der vækkeur om, ring, og puff, siger vi sluk.
dækker os godt til igen og lægger os ned. Og der går et øjeblik, og så ringer det igen. Ring! Jeg kom faktisk i tanke om i går aftes. Det er altså sådan, kan I lige klare en lille ekstra historie, den må I ikke tage med i tiden, så okay. Philip og Thomas, jeg kom til at tænke på jer i går aftes, da jeg lige gik prædiken igennem. Fordi da vi var helt unge, det var før vi var gift, Thomas og jeg, så skulle vi jo ikke lige sove sammen. Og Thomas, han lå så nede ved Philip. De lå i stor, lækker dobbeltseng. Hvad? Vandsengen da. Og ringeklokken, den ringede, eller hedder det væk ud af, det ringede jo. Ring! Og hvad gør Philip, som han plejer at gøre? Og Philip, han er bare en lille spinkel. Vips, så det gør selvfølgelig ikke så meget. Men han slår jo bare ud. Puff! Og vi slukkede det der vækkeur. Problemet var bare, der lå Thomas. Og da vækkeuret det ringede, så tænkte Thomas, åh, jeg skal op. Det ved ikke, om I kan forestille jer. Puff! Så lå Thomas der ellers igen. Fik en god albu lige i hovedet. Han var nok en af dem, der trak dynen godt op, så igen. Eller så vågnede du. Ja. Nej. Du gik ud igen. Det er så også, hvad der kan ske. Men rent faktisk, det vi skal gøre, det Thomas han skulle gøre det også, det er, lad os glæde os. For ved I hvad, vi har faktisk et liv. Vi har en dag, vi kan stå op til. Fokuser på det, der er godt. Fokuser på det gode, i stedet for alt det kedelige. Fordi det kan vi komme så hurtigt til. Men fokuser på det, der er godt. Fokuser på det positive. Prøv at gøre noget, der er godt for dig selv. Noget, som du ved, det her, det bliver jeg glad af at gøre. Fokuser på det. I salme 23, den har vi ikke her på PowerPoint, den er så kort, der står der, godhed og troskab følger mig alle dage i mit liv. Og det kommer vi lige tilbage til, for man kan sige, passer det nu lige helt? Men faktisk så tror jeg, at der er noget i det her, at vi skal forvente godhed, og vi skal forvente noget fra Gud. Gud han arbejder faktisk bag scenen i dit liv, lige der hvor du er. Selvom andre måske ikke rigtig ser, hvad du gør og hvad du består af, så ved Gud det, og Gud han arbejder med. Hvad er et forbillede, når du er rundt omkring? Ligesom Job han egentlig var et forbillede uden at vide det, og egentlig måske helst ville have været fri for det, det han sad i. Men hvad er et forbillede, hvor du er? Prøv at lede andre også ved at være et eksempel på noget godt. Lær dig at acceptere, også selvom du måske er hamrende uenig. Kender I det her, at faktisk så mener jeg, at det ville være rigtig godt, hvis vi gjorde sådan her, og så er der straks nogle andre, der har en anden mening. Tige stille, vi gør, som jeg siger, fordi det er det bedste. Og så skubber og maser vi i dem, og vi vil have dem til at forstå, det er sådan her, det skal gøres. Hvad er det, vi oplever? Vi oplever faktisk bare endnu mere modstand. Lad os respektere i stedet. Respektere. Vi er forskellige. Vi har forskellige måder at gøre det på. Det er sådan, Gud han har skabt os. Og det er det, der gør, at vi faktisk kan så meget, som vi kan, når vi står sammen. Det er fordi, vi respekterer hinanden, hvis vi lærer det. Og så sørg for også at handle. Så ord og handling, det hænger sammen. Ikke også? Vær troværdig. Faktisk, så er det sådan, at alt, hvad du behøver, det får du faktisk. Du har det faktisk allerede. Så kan vi godt tænke, du har vist ikke lige helt oplevet mig sådan, helt som jeg er. Ved I hvad? David, han var bare en hyrdedreng. Og han havde en slangebøsse, og han fandt en sten. Og han skulle klare kæmpen Goliat. Hvad gjorde han? Han havde ikke et stort svær eller noget. Han tog sin slangebøsse og lagde stenen i. Puff! Bing! Og kæmpen lå der. Moses, han havde en stav. Det var, hvad han havde. Den blev brugt faktisk af mange omgange. Men han havde den her stav, og da han kom til havene, så strak han staven ud. Og hvad skete der? Alle israelitterne, de skulle flygte fra soldaterne. Vandet, havet, det delte sig i to, og de kunne løbe over. Og da det var, at de var kommet over, skulle befries, og inden soldaterne kom, så lagde hævet sig ned igen. Så de brugte, hvad de havde. Gud, han ønsker også at bruge dig med det, som du har. Faktisk er han allerede i gang med at bruge dig på den måde, som han ønsker at bruge dig. Men vi skal bare finde det lille bitte, vi har. Samson, han vidste også, at han skulle være med til noget stort, og det var han også. Men i det sidste, der var han faktisk blevet taget til fange af sit folk der. Han havde fået prikket øjnene ud endda, og havde det forfærdeligt. Han stod mellem søjlerne, og han bad, kære Gud, en sidste gang, giv mig styrke. Og han fik styrke, som han havde haft i gamle dage. Fik væltet søjlerne, og det hele det brast. På den måde siger Gud, brug det, du har. Brug det, du har. Også det, du synes, der er så lille bitte. Brug det.
For Gud, han har skabt dig med det. Brug også dem, du er omkring. Brug de mennesker, du er omkring. Og så vil Gud, han vil multiplicere det. Ligesom Gud, han gav dobbelt op af alt til Job. Gud, han multiplicerer det, vi gør i det små. Faktisk, så har vi også allerede, hvad vi kan bruge i forhold til, hvis I tænker over det. Jamen, hvad er det, jeg har? Man kunne godt lige bruge et lille øjeblik at sidde og snakke med sin sidemand. Det gør vi ikke. Men hvis vi tænker over det, vi har alle sammen hænder. Vi har alle sammen fødder. Vi har alle sammen en stemme. Vi har faktisk noget, hvorfra vi kan starte. Hvad vi kan starte med. Og det er faktisk heller ikke tid til, at vi så bare siger, nå, jamen, det kan godt være, jeg har det. For jeg har faktisk et enormt stressende arbejde. Og så har jeg i øvrigt også 7 børn. Eller ej, jeg har måske 1 barn, men du skulle prøve det barn. Det gælder for 7. Ikke? Vi har masser af undskyldninger. Masser. Det er ikke det, der er det svære at finde. Men det svære det er at prøve at kigge ud over dem og så sige, okay, det kan godt være, jeg har det rigtig svært. Og det kan godt være, at jeg ikke lige kan bygge det højeste tårn i Dubai lige nu. Men det, jeg kan, det er, at jeg kan starte i det små, lige der, hvor jeg er. Med det, jeg har at gøre med. Og nogle gange, så vil vi opleve, at vi beder om en hel masse og tænker, wow, nu skal jeg virkelig til at køre derudad. Og så oplever vi faktisk, at vi får lidt mindre, end vi havde bedt om. Og det kan vi undre os over. Måske kan det være for, at Gud, han ønsker at prøve at rykke dig endnu mere. Han ønsker at se dit hjerte for det, som du går i. Han ønsker at se din villighed. Han ønsker at lære dig mere om, hvem du er i forhold til ham. Paulus han siger til romerne og faktisk også til os i det nye testamente, vi glæder os endda over at blive forfulgt. Den er også heroppe. Ja, sådan. For vi ved, at forfølgelserne, de styrker vores udholdenhed. Udholdenheden giver os karakterstyrke. Karakterstyrken giver os en stærk forventning om at fordele i Guds herlighed engang. Og vi bliver ikke skuffet i vores forventning, for Gud har givet os Helligånden og fyldt vores hjerter med sin kærlighed. Løsningen, ved I hvad, den er der faktisk allerede. Vi skal bare nogle gange se lidt opad og bruge, som jeg har sagt før, det lille vi har. Hvad du behøver, det er tæt på dig. Ligesom David, det er tæt på dig. Find det frem. Jeg bad en inderlig bøn her til Gud på et tidspunkt, da jeg kom til København. Åh, kære Gud, send folk til mig. Send folk til mig, eller send mig til nogle folk, så jeg kan fortælle om dig, Gud. Så jeg kan tage folk med i kirke og fortælle om dig, Gud. Og der gik ikke ret lang tid, så begyndte der at komme et ord tilbage til mig. Så jeg, kære Christina, prøv lige at tage 10 skridt til den ene side, 10 skridt til den anden, eller den tredje, eller den der side. Du har nogle fantastiske naboer lige omkring dig. De er lige der. Og jeg har faktisk talt med dem alle. Jeg kender dem allerede. Og så kom jeg til at tænke på vores naboer. Vi havde et ung par i Herning, der spurgte Thomas, om ikke godt Thomas ville vide dem. Ved I hvad? Hvor mange gange tror jeg, vi fik dem inviteret med i kirke? Nada. Overhovedet ikke. Og jeg har det så dårligt med det i dag, så dem, der bor til leje i vores hus, der har jeg prøvet at sige, jeg synes, I skal prøve at få dem der med i kirke. For min skyld om ikke andet. Men ved I hvad? Jeg tror faktisk, det handler om, at vi ser, at vi er faktisk lige der, hvor Gud han ønsker, vi skal være. Og så skal vi starte der. Som skolelærer, da jeg var det på et tidspunkt, der sagde jeg altid til nogle af de elever, jeg havde det svært med, når jeg skulle forklare forældrene noget, så sagde jeg, prøv at høre, vi kan ikke tage trin 1, trin 2, 3, og så lige hoppe op til trin 10. Sådan fungerer det bare ikke. Vi tager et skridt ad gangen. 1, 2, 3, 4, 5. Og Gud han har lovet, at når vi først tager det første skridt, så følger han os, og han multiplicerer det. Han gør det dobbelt op af det, vi kan gøre, når vi går for ham. Så lev i udholdenhed. Lev i tro på, at Gud han kan gøre forskellen. Ha' tillid til det. I Esajas 41, der står der sådan her fra 9 til 10. Esajas, det er også på PowerPoint. Gud siger, ja, det er det der. Dig har jeg udvalgt. Jeg forkaster dig ikke. Du er min tjener. Vær ikke bange, for jeg er med dig. Tab ikke modet, for jeg er din Gud. Med min retfærdige hånd vil jeg styrke, hjælpe og beskytte dig. Det her vers, det fik mig til at tænke på nogle ord, som jeg engang hørte. Jeg ved ikke, hvor de er fra, men de er super gode.
Og det handler om, at Gud og jeg, vi kommer gående i sandet på stranden. Måske har I hørt det før. Så der er de her fire fodspor. Og det var fantastisk. Pludselig, så er der to fodspor til en person. Prøv lige at se et filmklip, som der er blevet lagt den her. Og prøv at nyde det. 1,5 minut. En nat drømte jeg, at jeg gik langs stranden sammen med Gud. Hen over himlen så jeg glimt af scener fra mit liv. For hver scene var der to sæt fodspor i sandet. Mit eget og Guds fodspor. Det var svært for mig, for jeg så, at i de perioder i mit liv, hvor jeg var længst nede og mest ked af det, kunne jeg kun få øje på et sæt fodspor. Så jeg sagde til Gud, du lovede mig, Gud, at når jeg havde valgt at følge dig, ville du altid være ved min side. Men jeg har set, at på de tidspunkter i livet, hvor jeg havde det sværest, der var der kun et sæt fodspor. Jeg forstår ikke hvorfor, for det var der, jeg behøvede dig allermest. Hvorfor var du ikke med mig? Og Gud svarede, mit kære barn, jeg elsker dig, og jeg vil aldrig forlade dig. Gennem de svære tider, der hvor du var længst nede, og der hvor du kun ser et sæt fodspor, det var der, jeg bar dig. Jeg ved, hvilke planer jeg har lagt for jer, siger Herren. Planer om lykke, ikke om ulykke, om at give jer en fremtid og et håb. Jeg mærker, jeg bliver lidt begejstret herinde. Rigtig begejstret. Jeg tænker, wow, det er den Gud, vi har. Det er den Gud, vi har. Han ønsker, vi skal lykkes. Og han ønsker fællesskab med os. Og han er der hele vejen igennem. Også der, hvor det ser aller værst ud, så er han der. Yes. Der kan være nogle gange, hvor vi så siger, jamen hvorfor er det så, Gud, at jeg så alligevel falder? Hvorfor er det så alligevel, Gud, at nogle gange, så mislykkes det, jeg gør? Hvorfor? Det kan være rigtig svært. Faktisk så oplevede Peter, han oplevede, at han 3 gange måtte fornægte, at han kendte Jesus. Nej, jeg kender ikke noget til den mand. 3 gange. Senere hen, da Jesus han var kommet tilbage igen, der mødte han Jesus, Peter her. Og der fik han mulighed 3 gange for at omvende sig til Jesus igen. Og ved I, hvad Jesus han sagde? Han sagde, velkommen hjem. Velkommen hjem, Peter. Det er den Gud, vi har. Og det er også det, han ønsker at sige til os. Så jeg tænker lidt, jamen, hvad er det så, vi skal gøre rent faktisk, når vi falder? Når vi står i de her udfordringer? Eller når bare, at vi synes, det hele det er faktisk rigtig svært? Og det vil jeg gerne læse op fra 1. Samuel bog 30, kapitel 30, vers 3 og 6. Og det har I også heroppe. Da David og hans mænd så ud over de nedbrændte ruiner, og det gik op for dem, hvad der var sket med deres familier, græd de, til de ikke havde en tåre tilbage. Også Davids 2 koner var bortført. Det er Gamle Testament, det her. Det var et hårdt slag for David, og hans egen situation forværredes ved, at hans mænd, der var knust og forbitrede over den skæbne, der var overgået deres børn, gav ham skylden og begyndte at tale om at stene ham. Men David søgte styrke hos Herren. Det bringer mig til mit første punkt. David søgte styrke hos Herren, ikke sig selv. Ikke i egen kraft, for det kunne han ikke. Slet ikke der. Det kan vi ikke, når vi er helt nede. Men vi kan søge styrke ved Herren. Videre står der, skal jeg følge efter den røverbande, spurgte David Herren. Kan jeg nå at indhente dem? Det vil sige, punkt 2. Han søgte vejledning ved Gud. Han blev styrket ved Gud. Han søgte vejledning ved Gud. Og hvad tror I, Gud svarer? Han siger ja! Svarede Herren. Følg efter dem og befri alle fangerne. Han handlede på Guds ord, og fangerne de blev faktisk befriet. Så jeg tror, at når vi står i udfordringer, så tror jeg, at det vi skal prøve at følge, det er noget af det, vi får gennem den her tekst blandt andet. Punkt 1. Søg styrke, og så kan det være, at vi siger, jamen okay, Christine, hvordan søger vi styrke?
Han søger styrke hos Gud. Jeg sidder jo her, og han er der, og, og jeg er i øvrigt ret langt nede. Men det her, jeg begynder at tilbede ham. Jeg begynder at synge sange, fordi sange, der er rigtig mange gode ord i kristne sange, som går dybt, og så begynder at åbne os, og åbne vores åndelighed også, og sige, åh ja Gud, du er faktisk ret fantastisk. Og begynder at takke ham for det, som han trods alt gør i dit liv, og har gjort i dit liv. Og takke ham for det, som du også forestiller dig, rent faktisk kunne komme til at ske, med det lille du har, hvis du finder det frem, og tager første skridt med det. Læs i Bibelen er også en måde at søge ham på. Vær sammen med ham, kom i kirken, og vær sammen med Gud, når vi tilbærer osv. Nummer to, at få vejledning. Hvordan kan vi få vejledning, kan vi også spørge. Det kan vi også igennem, netop igennem Bibelen. Bibelen har en masse nøgler, en masse værktøj. Det kan godt være, at det er svært at forstå den, og derfor er det også, at vi har så mange kirker, som vi har. Kom i kirken her. Få udlagt, hvad er det egentlig, som Gud han prøver at sige gennem Bibelen? Hvad er det? Kom i nogle grupper. Find nogen, som måske kender Gud og har ledet sammen med Gud i endnu flere år, end du måske har. Det kunne være, at de havde noget, hvor de også kunne hjælpe dig, vejlede dig videre i livet med Gud. Find ind i en gruppe. Jeg ved, jeg har en kvindegruppe her i hvert fald. Og sådan. Find ind i en gruppe. Find nogle flere kristne at være sammen med. Søg i Bibelen. Og det tredje, det var så det her. Handel på det. Handel på det. Tro på det. Tag det første skridt. Jeg tror, at vi skal ikke spekulere over fremtiden. Det siger Gud faktisk også i Bibelen. Vi skal ikke spekulere over fremtiden. Vi skal leve i nuet og tro og søge Gud i nuet, hvor vi er. I dag, der kan vi give det bedste, vi har at give jer i dag. I morgen, der kan vi give det bedste, vi har i morgen i os. Og Gud, han skal nok sørge for os hele vejen igennem. Jeg skal faktisk til at slutte nu. Men jeg tænker på, at måske så er du der. Det kan også godt være, at du ikke er. Så tak Gud for det, og så bare go for it. Men måske er du der i dit liv, hvor Job han var. Måske har du nogle områder i dit liv, hvor du er, hvor Job han var i sit liv. Og der handler det om at tage fat i det, som Gud han har for dig. Jeg ved godt, at vi kan have familiekriser. Vi kan have økonomiske kriser. Vi kan have fysisk eller psykisk smerte. Der er så meget åndelig tvivlstilstand. Der er så meget, der kan holde os nede. Men jeg tror, at det handler om, det er, at vi giver det til Gud. At vi lægger det over til Gud. Siger, okay Gud, jeg kan ikke i egen kraft, for jeg har det og det og det og det. Og så lige det og det. Men at give det til Gud. Og så sige, men Gud, fra i dag af, fra nu af, så starter jeg så med det, jeg har. Den lille ting, jeg har. Den lille ting, jeg er. Og så bruger jeg det. Det kan være lige fra at vaske vinduer. Som jeg så en, der gjorde, da jeg kom. Jeg tænkte, yes, hvor er det fedt at se. At vi kan finde ud af, hvor er sengen henne, for vi rent faktisk kan se ind gennem ruderne. Til at vi får noget kaffe. Og der er faktisk folk, der kommer, fordi har rart at være. Jeg ved, jeg kan få en kop kaffe bagefter. Sidde og snakke med nogle folk. Det er det, jeg opfordrer til. Hvor er det skønt. Ej, hvor er det dejligt. Der er nogen, der møder ind en time eller halvanden time før og bær for vores møde. Bær for mig. Måske en gang om ugen. Om aften ved jeg, der er nogen i kirken, der bær for mig. De øver lovsang. De bruger en time eller halvanden. Jeg ved, jeg har været i det i mange, mange år. Bruger oceaner af tid for at få musik, sang, alt det her på plads. Til at resten af menigheden kommer, og så man sammen kan stå og prise Gud. Start med det lille, du har. Og så vil Gud, han vil give dig resten. Jeg synes faktisk, vi skal give mulighed for, at vi søger Gud også lige her og nu. Vi gjorde det også lidt før ved Philips appel. Men jeg synes godt, at vi kan gøre det igen. Oven på de her ord. Så jeg synes faktisk, vi skal bøje hovederne. Og lad det blive til en tid, hvor vi hver især kan være sammen med Gud. Og tune ind på ham. Sige, okay Gud, jeg ønsker faktisk, at du er med mig igennem den udfordring, jeg har. Jeg heroppe, Christina, jeg kender ikke hver af jer og det, I står med. Men jeg ved, at Gud han kender jer. Og Gud han vil det bedste for dig. Gud han har skabt dig. Han ønsker at gå med dig hele vejen.
Han har skabt dig unik. Ikke som nogen anden, men som den du er, med det, som han ønskede, at du skulle gøre for ham. Og lige nu, så er det måske bare så lille, let og bitte. Men det er det, han ønsker at bruge dig til. Så åbne op for ham nu. Og du må også gerne markere, nu hvor alle har bøjet hovederne, så markere, hvis det er, du ønsker, at jeg skal bede for dig. Jeg vil ikke tage dig op bagefter, fremstille dig for andre, men jeg vil gerne bede for dig. Og også markere over for Gud på den måde, ved at tage det første skridt på den måde og sige, okay Gud, du kender mig, du ved, jeg har den her udfordring, du ved, hvad jeg kæmper med. Men jeg ved også, at du kan bruge det lille, jeg har. Er der flere, der gerne vil tage hånden op? Ja, det er der. Yes. Ja. Du må godt tage hånden ned igen også. Far i himlen, jeg takker dig, fordi at du er her. Takker dig, fordi at du er en stor og mægtig Gud. Og jeg takker dig, fordi at selvom vi fuldstændig kan komme til ingenting i vores eget liv, at vi kan komme dertil, hvor vi bare synes, okay Gud, har du bare vendt mig ryggen fuldstændig? Så takker dig for, at du fortæller os her den her formiddag, at det har du ikke. Det har du ikke. Takker dig, fordi at du fortæller os den her formiddag, at du tager os og du bærer os igennem os der, hvor det er rigtig svært. Tak, fordi du er nådig Gud. Og du ser de personer, der har rakt sin hånd op den her formiddag. Tak, at du ser det som hver af de enkelte står i her. Du siger, at du kender hver enkelt hoved over på vores hoved. Så ja, du kender hver en, som har rakt hånden op. Du har set det første skridt, de har taget ved at tage deres hånd op. Herre, jeg takker dig, fordi du velsigner dem lige nu. Jeg takker dig, fordi du vil gøre dem let. Du vil gøre det let for dem nu, herre. At tage det første skridt her. At finde ud af, jamen lige her har du faktisk allerede sat dem her. Lige der, hvor de bor, har du sat dem. Lige blandt deres familiemedlemmer. Lige der her har du allerede sat dem, og du ønsker, at der skal de starte her med at tjene dig her, med at leve deres liv sammen med dig her. Og jeg ved her, det liv, det er bare alt andet end kedeligt her. Det liv, det er spændende her. Det liv kan også være hårdt, men det liv, det er fyldt med glæde. Det er fyldt med passion, også for andre mennesker her. Jeg takker dig her, at du med hver enkelt, der har rakt deres hånd op nu her. Jeg takker dig her.